Hvad er statistik? En berømt statistiker, John Tukey, sagde engang, det bedste ved at være statistiker, det er, at jeg kan få lov til at lege i alle de andres baggård. Og det er lige akkurat det, jeg gør. Jeg arbejder for eksempel sammen med forsker i neurovidenskab, der måler på elektrisk aktivitet i rygsøjlen på skildpadder. Og vi forsøger så at forstå, hvordan det her enorme biologiske netværk af neuroner og nerveceller egentlig er organiseret, så det kan fungere og sende information rundt i systemet. Og der, hvor statistikken så spiller ind, det er, hvordan vi fortolker og aflæser de her enorme mængder af data, som forskerne kan måle til en forståelse af, hvordan systemet overhovedet virker, de enkelte komponenter, de spiller sammen. Jeg arbejder også sammen med psykologer, der prøver at forstå, hvordan hjernen fortolker synsindtryk. Og der er så nogle forskellige konkurrerende teorier på banen. Og de her forklaringsmodeller, de her teorier, man kan ikke måle direkte, sådan så man kan afgøre, hvorfor en af dem, der er rigtig. Det vi så gør, det er med de målinger, vi nu kan gøre, og prøve at finde ud af, hvilken af de her forklaringsmodeller, der er mest plausible ud fra indirekte observationer, som vi nu kan gøre. Man bruger faktisk statistik rigtig mange steder. For eksempel, hvordan bestemmer man alderen på en hval? Eller hvordan bestemmer man, hvor gammel en bestemt art af hvaler overhovedet kan blive, hvis ikke de kan leve i fangenskab? Hvordan finder vi ud af, hvordan klimaet har udviklet sig over de sidste 300.000 år ud fra observationer af koncentrationer af nogle forskellige stoffer i den grønlandske indlandsis? Kan data om, hvor gamle vi bliver, fortælle os noget om, hvorvidt solbadning kan forlænge ens liv, selvom man måske får hudkræft? Alle de her spørgsmål kræver nøje statistiske overvejelser, og det er meget nemt at drage nogle helt forkerte konklusioner, hvis ikke man tænker sig rigtig godt om. Og det vil jeg fortælle mine studerende om nu, så lad os gå ned i auditoriet. Hvad er statistik? Hvad laver en statistiker? Ja, en statistiker indsamler data, analyserer data, prøver at trække information ud af data. Prøver at finde sammenhæng i noget, som måske ikke umiddelbart er synligt for det blotte øje. Og det, som en statistiker især gør, det er at inddrage i sin analyse, hvordan data helt præcist er blevet samlet, altså hvordan det er blevet indsamlet, og tage højde for det i ens analyse. Og det er især vigtigt at forstå, hvad det er for en population, ens data kommer fra. Og her der betyder population en samling af objekter eller genstande, som man er interesseret i at undersøge. Det kunne fx være den danske befolkning, eller alle racerbiler i verden, eller hjerneceller hos en patient med Alzheimers. Hvis man for eksempel gerne vil vide, hvordan udfaldet af det næste valg bliver, ja, så vil ens population så være alle stemmeberettigede i Danmark. Og så for at undersøge det, så kan det så være, at man vil ringe til en hel masse folk og spørge, hvad de har tænkt sig at stemme. Og det kan være, at man så bruger lokaltelefonbogen i Hellerup. Og der vil ens population jo så være folk, der har telefoner, som bor i Hellerup. Og det er jo ikke sikkert, at de stemmer nøjagtig samme måde, som resten af befolkningen gør, eller som befolkningen som helhed. Det kan være, at man tager lokaltelefonbogen i Islev eller i Nakskov. Og det skulle være ret klart, at ens resultat af ens analyse vil afhænge af, hvorfor en telefonbog man har valgt. Det kan man også se i mange andre undersøgelser, den form for, hvad skal man sige, fejlslutninger, hvis ikke man tænker sig godt om. Så forestil jer nu, at vi har målt læseevnen hos en række børn, og vi har også registreret deres alder. Det er så plottet her, hvor alderen er ud af x-aksen og læseevnerne oppe i y-aksen. Så de er bedre til at læse, jo højere værdi de har. Hvis du kigger på de der punkter, så ser det faktisk en lille smule underligt ud. Det ser ud som om, man bliver dårligere til at læse, jo ældre man bliver. Og hvis vi lægger en regressionslinje ind, så kan vi faktisk se, at tendensen er meget klar. Men kan det være rigtigt? Er der et eller andet, som vi har glemt at tage højde for i vores analyse? Det kunne for eksempel være, at vi ikke har målt på 12 forskellige børn, men vi har målt på 6 børn. Til gengæld har vi målt dem 2 gange, både før og efter, vi har givet dem en eller anden undervisning. Og det vil altså sige, at vi bliver nødt til at tage højde for i vores analyse, at data er blevet indsamlet og blevet samlet på den her måde. Så lad os prøve at forbinde de punkter, som hører til samme barn. Og så lad os antage, at det ser sådan der ud. Jeg siger, nu fortæller det en helt anden historie. Vi kan faktisk se, at hvert eneste af de 6 børn er blevet bedre til at læse, når de er blevet ældre.
Det kunne for eksempel være, at vi undersøger et eller andet område, hvor der ikke har været skolegang før, og så begynder man at tage børnene i skole, og man starter med de små først. Det vil for eksempel kunne forklare de her data. Men det er der også en anden pointe i. For det betyder faktisk, at hvis man måler alle ens punkter til samme tidspunkt, det kalder man et cross-sectional studie, ja, så kan man faktisk ikke skelne mellem alderseffekter og det, man kalder kohorteffekter. Det vil sige, hvorfor en årgang man tilhører, hvornår man er født. Så for at kunne skelne mellem den slags effekter, så bliver man nødt til at indsamle data til forskellige tidspunkter for de samme personer. Og det her data, det kunne selvfølgelig også godt være, at de hang sammen på den her måde. Og der kan man jo så se, at her er konklusionen faktisk, at de bliver dårligere til at læse med alderen. Vi kan ikke se hvorfor, vi kan kun se, at der er den her sammenhæng. Og det lyder måske meget trivielt, når man ser det sådan her, så er det meget klart, sådan er det jo selvfølgelig. Men der er faktisk rigtig mange studier, som begår den her slags fejl, og som for eksempel bare laver gennemsnit til hvert tidspunkt, uden at tage højde for, at der er gentagende målinger på de samme forsøgsobjekter. Og hvis man tænker lidt over det, så kan man forestille sig et eller andet kæmpe datasæt, hvor vi har målt en hel masse variable, og så er det altså ikke sikkert, at man kan lige ikke holde tungen lige i munden og finde ud af, hvordan det egentlig er, man skal analysere det her data. Så det er ret nemt at begå den her slags fejl. En anden slags fejl er selektionsbias. For ikke så længe siden, der var der en overskrift på forsiden i Politikken, der sagde, soldyrkere lever meget længere. Og den artikel er bygget på en videnskabelig undersøgelse, som faktisk er blevet publiceret i et meget fint tidsskrift, der hedder International Journal of Epidemiology. Og det, den undersøgelsen viser, det er, at folk, der har fået hudkræft, som typisk er nogen, som har dyrket mere sol igennem deres liv end andre, ja, de blev i gennemsnit 86 år gamle. Hvorimod den almindelige befolkning bliver 80 år gamle. Så konklusionen ligger lige for. Dyrk noget mere sol, du bliver ældre. Problemet er bare, og det var der også nogle af mine kolleger, der gjorde opmærksom på, både her i pressen, og de har også skrevet til det her videnskabelige tidsskrift, at analysen er helt forkert. De har begået en klassisk fejl. Det, de har gjort, det er, at de har taget en udvalgt gruppe, nemlig en gruppe af folk, der har fået hudkræft, og man får typisk hudkræft, når man er lidt ældre, man er typisk over 50 år, og så er det sammenlignet med den almindelige befolkning. Men en person i den almindelige befolkning kan jo sagtens nå at dø af noget andet, af en eller anden årsag, inden de overhovedet bliver gamle nok til at få hudkræft. Så man har sammenlignet to grupper, der overhovedet ikke kan sammenlignes, og man har glemt i sin analyse at tage højde for, at man har samlet en udvalgt, bestemt gruppe, nemlig nogen, der er ældre. Og det svarer faktisk til at sige, at folk, der kommer på plejehjem, bliver ældre end andre mennesker. Altså, de er jo sådan set allerede ældre, når de kommer på plejehjem, så det er et fuldstændig tomt udsagn. Okay, lad os se på et andet eksempel her. Så forestil jer nu, at I er blevet indkaldt til sådan et screeningsprogram for en sygdom. Så I skal op til jeres læge og har taget en test for, om I har den her sygdom eller ej. Og det er så hele befolkningen, der bliver testet. Og det her, det er en ret god test. Så den her test, den gætter faktisk rigtigt i 99% af tilfældene. Så hvis du er syg, så viser den i 99% af tilfældene, at du er syg. Så det er faktisk en rigtig god test. Og du kommer så op til lægen. Lægen laver testen, og den er positiv. Altså, den siger, at du er syg. Ev, det er jo lidt ærgerligt. Så et naturligt spørgsmål at stille sig selv som patient, når man sidder der hos lægen, det er, jamen, hvad er egentlig sandsynligheden for, at jeg er syg, nu jeg har fået at vide, at den her test er positiv. Er der nogen af jer, der har et bud på det? Hvad er sandsynligheden for, at jeg er syg, når testen viser positiv? Er den 99%? Måske. Måske. Der er nok en fælde, når jeg står her. Måske er den 1%. Eller det kan man ikke udtale sig om. Det er nok derfor, at jeg har sat de her op. Det kan man nemlig ikke udtale sig om. Det er rigtigt. Det kan man overhovedet ikke udtale sig om. For vi mangler nemlig nogle oplysninger. Hvad er det for nogle oplysninger, vi mangler? Er der nogen, der har en idé om, hvad vi ellers skal vide for at kunne udtale os om det? Ja? Sandsynligheden for falsk positiv. Det er nemlig rigtigt. Sandsynligheden for falsk positiv. Det betyder, hvis man ikke er positiv, det vil sige, hvis man ikke er syg, at testen så alligevel viser,
at man er syg. Det er det, der hedder en falsk positiv. Den sandsynlighed skal vi nemlig også bruge. Er det nok? Kan vi så regne ud, hvad sandsynligheden er for, at vi rent faktisk er syge? Eller mere, vi skal vide? Ja? Vi skal også vide, hvor udbredt sygdommen er. Det er fuldstændig rigtigt. Og lad os prøve at se på et eksempel her. Så lad os nu antage, at vi har sådan en stor befolkning her. Og den her befolkning, den vil vi gerne teste. Nogle af dem er syge. Lad os sige, at alle de røde her, de er syge. Vi ved bare ikke, hvem det er. De ved det heller ikke selv. De har måske ikke fået symptomer endnu, men vi vil gerne prøve at fange dem, før det er for sent, så vi kan nå at behandle. Så I kan se her, at det er faktisk en ret sjælden sygdom. Vi tester så en udsnit af befolkningen. Det kan også godt være hele befolkningen. Det har sådan set ikke noget at sige for vores regnestykke. Det vil også gælde, selvom vi testede hele befolkningen. Og de skal så igennem den her lægeprøve, så alle dem, der møder op, vil så blive testet. Og lad os nu antage, at det her det er faktisk en rigtig, rigtig god test. Altså, den viser rigtigt, at du er syg i 99% af tilfældene, så lad os sige, at den viser rigtigt om, at du ikke er syg i 92% af tilfældene. Det er faktisk meget højere, end de der test normalt er, som der bliver lavet i de her screeningsprogrammer. Okay, vi tester dem alle sammen, og alle dem, der har fået sådan en lille rødt kryds der, det er dem, som er negative, de vil altså sige, at de bliver vurderet til at være raske. Og så er der nogen, der har fået sådan en lille grønt hak, det er alle dem, som er blevet testet til at være syge. Og den her sandsynlighed for, at man fanger de syge, den er ret stor, så lad os bare sige, at vi har fanget dem alle sammen, alle de syge. Men selvfølgelig har vi også fanget nogen af de raske, fordi der er så mange af dem. Så lad os prøve at kigge på alle dem, som vi har fanget. Ja, vi har altså fanget 8 raske, som påstår sig syge, og vi har fanget 2 syge. Så hvad er egentlig sandsynligheden? Ja, den er faktisk kun 20%. Så selvom at vi har en rigtig god test her, så er sandsynligheden, når man sidder der i lægens værelse, faktisk kun 20% for, at man er syg. Og grunden til, at det her sker, det er fordi, at der er 2 meget usandsynlige hændelser i spil. Der er nemlig sandsynligheden for, at du er syg, som er meget lille, fordi det er en sjælden sygdom. Til gengæld bliver du så med stor sandsynlighed testet som værende syg. Og så er der sandsynligheden for, at du bliver testet syg, selvom du er rask, som er en lille sandsynlighed. Til gengæld er der så bare rigtig mange, der bliver testet, og det er det, der sker i det her tilfælde. Jeg vil også fortælle jer lidt om min forskning. Og jeg laver matematiske modeller af fysiologiske systemer. Jeg laver især dynamiske modeller, det vil sige modeller, der udvikler sig over tid, der prøver på at forklare nogle forskellige biologiske eller fysiologiske mekanismer. Jeg arbejder så specielt med neuroner, det er sådan en, som I ser der, sådan fætter, der er deroppe. Det er altså en nervecelle, og vores nervesystem består af rigtig mange af de der neuroner, faktisk 10 i 11, altså et ettal med 11 nuller efter. Og de er organiseret i et kæmpe netværk, hvor de kommunikerer med hinanden ved at sende elektriske signaler. Og sådan en neuron der modtager måske input fra 1000 andre neuroner i dens netværk, og den sender også til rigtig mange. Membranpotentialet er så potentialeforskellen hen over cellevæggen, altså hen over det her, det er selve soma hedder det, selve cellen. Og der er så en potentialeforskel hen over membranen, som skyldes, at der er en forskellig koncentration af ladede ioner indenfor og udenfor. Og den her membranpotentiale står og udvikler sig hen over tid. Og når den når en vis tærskel, så affyrer neuronen et meget hurtigt og præcist elektrisk signal, som rejser hernede af den her axon, så bliver den sendt videre her igennem til alle mulige andre neuroner. Og man mener, eller er fuldstændig overbevist om, at nervesystemet eller neuronerne kommunikerer ved at sende de her sådan, elektriske signaler. Det er simpelthen den måde, som hele systemet virker på. Og derfor er det ret vigtigt at forstå, hvordan mekanismerne bag den her generering af de her sådan, elektriske signaler eller spikes egentlig foregår. Og når neuronen modtager, det gør den her op i de her dendritter, modtager det her input fra hele det her netværk, så er det klart, at det her input, det må man ligesom antage, er en eller anden form for signal, som den her neuron så skal sende videre og fortælle om, hvad det er, den har fået ind. Og alle de her input, det kan så få membranpotentialet til at gå op eller ned osv., som funktion af, hvad det nu er, den skal fortælle. Og så kan man jo
godt tro, at at sådan en neuron, når nu det er et, hvad skal man sige, et meddelelsessystem, den skal simpelthen sende signaler, der skal rejse ned igennem systemet, så kan man jo godt tro, at den er meget nøjagtig og præcis til at videregive de signaler, den får. Men det er det faktisk ikke. Så nogle neuroner er rigtig støjfyldte. Og med det mener jeg, at hvis man giver sådan en neuron nøjagtigt det samme input, så vil den typisk lave et lidt forskelligt output hver gang. Der er en sandsynlighedsfordeling over det output. Det vil altså sige, at et helt præcist signal bliver ligesom rodet lidt op og lavet sådan lidt værre, som den sender videre. Det kan man måle, så det ved man. Man ved ikke nødvendigvis hvorfor, men det ved man. Og så kan man spørge sig selv, er det en af naturens luner, at det bare er sådan, og så må biologien ligesom bare lære at leve med, at der er den her støj, og så må man prøve at se, om den kan finde ud af at kommunikere signaler videre alligevel. Eller er der en mening med galskaben? Kan det være, at der er en idé med, at der er ekstra støj på systemet? Kan det tænkes, at det her signal, den får, faktisk bliver bedre videreformidlet, fordi der er støj på? Og der er faktisk der forskellige mekanismer, som kan forklare, det er noget, der hedder stokastisk resonans. Og den simpleste eksempel på sådan fænomen af stokastisk resonans er følgende. Prøv at forestille jer her. Vi har tid på x-aksen, og så har vi et signal op ad y-aksen. Vi kan for eksempel tænke, at signalet er lyd, og at det er en auditiv neuron, som skal fange den her lyd og videregive det her signal. Og så antag, at den blå linje deroppe, det er sådan en tærskel, så neuronen kan kun høre noget, der er over tærsklen. Den kan ikke høre det, der er under. Og så får den sådan et periodisk signal, men det er meget lavt, og det er faktisk under tærsklen, så den kan ikke høre noget som helst. Så det her signal kan den simpelthen ikke videreformidle. Men antag nu, at der er sådan en underliggende støjproces. Man behøver ikke have noget som helst med signalet at gøre, men der er sådan en underliggende støjproces, som er den, vi ser nede i bunden, som alle signaler ligesom bliver pakket ind i. Så det neuronen, den hører eller registrerer, det er faktisk signalet plus den her støj. Men hvordan ser det ud? Det ser sådan der ud, og vupti, så fanger den faktisk pludselig den periodicitet, der er. Den har godt nok misset en af perioderne, men den får meget regulært det her mønster i det underliggende signal. Og det skal også være ret klart, at man kan se ud fra den her tegning, at hvis støjen er for lille, ja, så vil den misse for mange af de der perioder, eller miste dem alle sammen, og så vil der ikke være noget signal, der bliver transmitteret. I mange matematiske modeller, hvor der indgår parametre, altså en parameter kunne for eksempel være størrelsen af tærsklen fra før, så vil man se, at den måde, modellen opfører sig på, afhænger drastisk af, hvad værdien af en parameter er. Hvis man skruer en lille smule på en parameter, kan dynamikken ændre sig rigtig meget. Hvis modellen er en nogenlunde god beskrivelse af det virkelige fænomen, så kan det fortælle os noget om, hvordan systemet egentlig virker. Og det betyder også, at vi kan simulere modellen på en computer, og så bruge forskellige parameterværdier. Og så kan vi på computeren se, hvordan systemets dynamik ændrer sig. For eksempel kunne man jo se, hvordan dynamikken ændrer sig på forskellige støjniveauer. Og det er det, jeg lige vil prøve at vise jer nu. Så på den her tegning, der har jeg simuleret fra en model af membranpotentialet i en neuron for tre forskellige niveauer af støjen. Y-aksen giver selve potentialet, og x-aksen giver udviklingen hen over tid. Og de store, korte udsving er, når neuronen affyrer et spike, det vil sige sender et signal videre til netværket. Resten er intern dynamik, der ikke kan ses eller mærkes af de andre neuroner. Og som I kan se, har den øverste mest støj, og den nederste har mindst støj. Man ser så, at den nederste overhovedet ikke spiker. Og det er netop en sådan tærskeleffekt, som den vi så lige før. Husk, at her er modellen i de tre tilfælde helt den samme. Det er kun støjniveauet, der er forskelligt i de tre tegninger. Membranpotentialet i visse neuroner kan faktisk måle i nogle neuroner, som er meget store, så man rent faktisk kan få noget måleudstyr dernede. Og det ser nogenlunde ud som modellen her. Det er så stor interesse ud fra de her målte data og estimere, altså det vil sige gætte på værdierne af parametrene i modellen. Og typisk så er modellerne temmelig komplekse,
Og det er ikke lige ud af landevejen at finde gode statistiske procedurer til at finde disse værdier. En måde er for eksempel at definere en afstand mellem data og en given model med givne parameterværdier, og så forsøge at minimere den her afstand. Men det kan også være svært at finde måder at minimere den her afstand, men det kan måske gøres iterativt, altså det vil sige noget, man gentager igen og igen på følgende måde. Her er en lille demonstration af, hvordan man kan estimere, det er så to forskellige parametre, og det vi har stående hernede, det er iteration, som betyder gentagelse, hvor vi har to estimater, et og to, og den grå linje er den sande værdi af parameteren. Og det ved jeg, fordi jeg har simuleret det på computeren. Det kan man selvfølgelig ikke med rigtige data, der ved man selvfølgelig aldrig, hvad det er. Men jeg starter lige med at afprøve mine statistiske metoder, som jeg har arbejdet med, på computeren for at se, om det ser ud som at virke, og om det overhovedet virker for bagefter at bruge det på rigtige data. Og i sådan nogle modeller kan det være meget svært at lave et shot og så få et estimat. Så man laver sådan en iterativ procedure, hvor man prøver med et gæt på, hvad estimaterne er. Først kalder man startværdier, og så kører man sådan en procedure, hvor man optimerer noget, gæder de her parametre, og så finder man en ny værdi af parametrene, og så optimerer man igen, og så videre, og det kører derudad. Og her er startet startværdierne heroppe, den giver ikke lige noget. Startværdien er meget langt fra den sande værdi, for vi ved selvfølgelig ikke, hvor den er. Man kan se to forskellige opførsel, de bliver jo estimeret samtidig, så det er den samme iteration. Men man kan se den første parameter der, den finder lynhurtigt i løbet af en eller to iterationer, lige med det samme hen i det område, som den rent faktisk skal være. Så den er forholdsvis nem at bestemme på den led. Men til gengæld bliver den ved med at have stor variabilitet omkring den sande værdi. Og det er nok, fordi at vi nok ikke kan bestemme den parameter bedre. Hvorimod den anden parameter, det tager faktisk temmelig lang tid. Lige så stille og roligt arbejder den sig ned, og efter cirka 1000 gentagelser eller 1000 iterationer, så begynder vi at have et godt estimat. Men vi kører lige lidt længere, fordi vi skal ligesom have en eller anden stopperegel, der siger, nu tror vi på det estimat, der kommer ud, og det er for eksempel, at den ikke ændrer sig så meget mere. Til gengæld er variabiliteten meget mindre. Og det bygger sig på, at man har flere koordinater, hvoraf vi ikke observerer nogen af dem. Så forestil jer her, at vi har ud over den, vi observerer, så har vi en underliggende koordinat, der for eksempel kan angive noget omkring ionkanalernes dynamik, og det er så den røde, vi ser her. Så den kender vi ikke. Vi kender den selvfølgelig, fordi at jeg har simuleret modellen, men vi antager, at vi ikke kender den. Så det er altså en uobserveret koordinat, som vi gerne vil prøve at sige noget om. Og den øverste linje deroppe, ja, det er vores startværdi. Det er den, vi tror, det er til at starte med. Så I kan se, den er meget langt fra. Og så går vi i gang med vores iterative procedure, og så kører vi derudad, mens den leder og prøver på at finde, hvad... Den bruger selvfølgelig det data fra den observerede koordinat, hvordan den langsomt finder ned. Det virker faktisk som om, at den her procedure virker ret godt. Og i sådan nogle komplicerede modeller er det faktisk meget almindeligt, at man bruger en computer til at afprøve nogle ting. For det første kan man prøve at se, om ens estimationsprocedurer overhovedet virker. Men man kan også afprøve nogle ting på ens computer, som ikke rigtig er muligt i det rigtige system. Det kan fx være, at man gerne vil undersøge nogle meget ekstreme situationer, som fx kunne slå forsøgspersonen ihjel. Det er jo ikke noget, man lige har lyst til. Det kan også godt være, at det at lave et forsøg er rigtig, rigtig dyrt. Så man laver en hel masse forsøg først på computeren og undersøger, hvilke data er det bedste at indsamle, for at vi får mest mulig information. Og så kan man lave færre forsøg, man kan spare forsøgsdyr, og man kan indimellem er det altså også mennesker, der lægger krop til at lave de her forsøg. Det er klart, at bag ved alt det her, der ligger der en hel masse matematik, som jeg overhovedet ikke er kommet ind på. Og det er selvfølgelig ret tung matematik, som man bliver nødt til for overhovedet at kunne lave de her ting og sætte sig ind i. Men det er ikke nok, at man forstår matematikken bag de her modeller. Det er også nødvendigt, at man forstår fysikken eller biologien, hvis det nu er biologiske modeller, bag den her anvendelse eller det her fænomen, som man kigger på. Og derudover, som jeg håber blev ret klart fra starten af den her forelæsning, er det også vigtigt, at man forstår, hvad det er for nogle data, man har. Hvordan er de egentlig samlet? Hvordan er de indsamlet? Og så tage højde for det i sin analyse, for ikke at begå nogle fejl, som kan være meget nemmere at begå, og dem har jeg også begået. Det er slet ikke det.
Så det er i hvert fald det, som jeg synes, der gør statistik så spændende. Tak skal I have.